Bjarne From, du er daglig leder her i Ringkøbing Biograf. Når jeg tænker tilbage på min barndom, så købte man jo billetter i biografen hos Flemming, og Vera, hun solgte slikket. Og det er der måske mange fra min alder op efter, der kan huske. Hvorfor skulle der ikke længere være privat eget biograf i Ringkøbing? Altså det, der skete, det var jo, at Flemming han gik bort, og så stod Vera tilbage med det hele, og det begyndte at blive en større belastning. Og jeg tror også, at det var en periode, hvor der var stor konkurrence fra movieboxer og forskellige ting. Så det var ikke så nemt at drive biograf på det tidspunkt. Så skete der det, at der var en børnefilmklub, hvor der var solgt billetter til, og dem ville man jo selvfølgelig gerne vise de der film. Så var der en flok af folk i byen, som så sørgede for at ligesom starte en forening, som så kørte det videre. Og det er så den forening, der er i dag, som hedder Ringkøbing Biograf. Så det er en selvejende institution, kan man sige, som driver driften dernede. Men faciliteterne, de er jo i den grad blevet opgraderet. De er meget anderledes. Dengang der skulle man jo sidde ved, det var nærmest sådan en festsal, man sad i, der var ombygget til også at kunne vise film. Men om lørdagen, der var der jo fester, så der kunne man ikke tage i biografen. Nu har I to flot udstyrede sale. Mm. Hvordan kunne det lade sig gøre rent økonomisk? Jamen for det første, så måtte vi ud og låne nogle penge, vi fik støtte fra forskellige virksomheder og fonder osv., for at det kunne lade sig gøre. Vi fik også startet en god gæld, fordi at digitalisere, det koster bare penge. Før var det jo med de der 35 mm filmspoler. Nu er begge sale digitaliseret, det koster mange penge, så vi er ude og låne til det, men der gik ikke ret mange år, så var vi faktisk gældfri. Og i dag har vi en okay pengebeholdning, så vi kan gå imod, hvis vi skal gøre et eller andet en ny investering af udstyr, eller lige nu påtænker vi måske at skifte tæpper i noget af bygningen. Og så er det rart at have penge, når man ikke skal ud og låne til det. Så det går vi faktisk rigtig fint med det skifte. Og hvad er hemmeligheden bag, at det kan lade sig gøre? Er det, at der er rigtig mange frivillige, der nu hjælper til bag kulissen? Ja, det er absolut en del af det. Der er mange biografer i Danmark, som er bygget op på samme måde som os. Altså, hvis vi skulle lønne alle vores personaler, det er jo tre personer, to-tre gange om dagen i 360 dage. Det er mange lønudgifter, hvis det var. Så heldigvis har vi rigtig mange frivillige, 60-70 stykker, som på skift kommer herned og har en vagt en gang imellem og driver biografen på den måde. Kan I så få de frivillige, I skal bruge? Ja, det kan vi faktisk godt, men vi vil gerne have flere, hvis det var. Men altså, der er nogen, der stopper, og der kommer nye til. Nogle er ikke så lang tid at finde ud af, det ikke var dem, og andre de har jo været der i 20 år. Har vi nogen, der har været med, lige fra vi startede som frivillig forening. Så det er meget forskelligt. Ja. Nu nævnte du det med Flemming og Vera, og allerede dengang, der var der jo konkurrence fra, at man kunne gå ned på tanken og lege en videomaskine. Og man har talt i mange år om, sikkert lige så længe som jeg har været i live, om biografernes snarlige død. Der er vel stadig konkurrence, også nu er det jo fra streamingtjenester. Kan I mærke det, eller er det samme, man har diskuteret de sidste 40-50 år? Ja, altså det er jo klart her under coronakrisen, hvor vi har været tvangslukket i nogle perioder, der er det jo klart, at der har streamingtjenesterne haft gode dage, fordi det er jo ligesom der, man kunne, men vi kan også mærke, når vi så lukker op igen, og hvis vi har gode film, så vil folk hellere i biografen end sidde derhjemme med en kaffekande, der piver, en hund, der gør, eller en bil, der dytter. Og så herinde er der jo fred og ro, og man er koncentreret om at se den film, man ser. Det er ikke sådan en, hvor der er reklamer hver halve time, og det tager næsten en hel time ekstra at se en film. Så det er meget mere koncentreret at gå i biografen, og det er der mange, der rigtig gerne vil stadigvæk, heldigvis. Og selvom folk de kan få større og større fjernsyn derhjemme? Ja, det er rigtigt. Men det bliver aldrig rigtig det samme, forhåbentlig ikke. Altså, det tror jeg ikke, det gør. Men selvfølgelig er der nogen, hvor det er nemmere at købe et abonnement hos en eller anden streamingtjeneste, og så sidde og se en masse film derhjemme. Klart, hvis man er en stor familie, kan det jo godt være en god idé, men vi oplever også mange familier med to-tre børn, der kommer ind og køber popcorn og solvand og billetter og slik for ret mange penge, men altså, det gør de uden at blinke, fordi det er jo en oplevelse for familien samlet. Og kan I få lov til at vise de film, I gerne vil? Nu ved jeg ikke, hvordan det fungerer, biograferne imellem. Der er jo nogle store spillere på markedet, som Nordisk Film, biografer, hvor I måske er lidt mindre, men distributørerne,
sørger de for at, at servicere jer? Ja, de vil sælge til alle biografer. Der er ikke noget at komme efter der. Der er vi lige stille, kan man sige, alle sammen. Altså, vi får også film fra Nordisk Film, som er ikke Nordisk Film biografer. Det er jo to forskellige ting. Men vi kan også, altså vi går ind og booker de film, vi gerne vil have. Og så får vi dem på lige vilkår med de andre biografer. Der er ikke så meget der. Men det er jo klart, med to sal kan vi jo ikke have så mange, som de kan i en biograf med 9 sal eller et eller andet. Så vores titler er jo ikke så mange som andre steder. Men sådan er det vilkår. Og nu sidder vi jo her et godt stykke inde i januar, hvor I er åbnet igen efter corona-nedlukningen endnu en gang. Og hvor man kan sige, at der har været 20 måske sådan lidt fredelige år i foreningens regi. Så i foråret 20, der ramte der lidt en ny virkelighed. Hvordan har alt det her corona påvirket jer? Det er jo klart, at i starten var vi jo meget nervøse for, hvad betød det her, hvor længe skulle det vare, og hvad ville betingelserne være. Det er vi så ligesom stille fundet ud af, at vi kom godt igennem. Der var heldigvis hjælpepakker i forhold til vores økonomi, og vi har fundet ud af at drive en biograf, også med de restriktioner, der nu har været med færre folk i biografen. Der kom flere ind på grund af arealkrav og ting og sager, mundbind og coronapas. Men det, som vi tænker, det er nogle vilkår, vi skal igennem, og så indretter vi os efter det, og det gør vores kunder også. Det er faktisk gået rigtig fint. Og vi har været heldige, at vores økonomi den er god i forvejen, men vi har også kommet godt igennem det. Jeg vil sige, sidste vinter, hvor vi havde den store nedlukken, der tænkte jeg, at det var nok ikke så længe inden, så lukker vi op igen, men der gik altså 4,5 måned, hvor vi var lukket. Og så har vi så her den her vinter kun været lukket i 4 uger, så det er jo en helt anderledes verden, vi er havnet i der. Men er det ikke frustrerende at åbne og lukke og åbne og lukke? Jo, det er det, men vi kan ikke gøre så meget ved det. Så det er man simpelthen bare nødt til at tage. Ikke med et smil, det kan man ikke, men sige, jamen det er det. Og så vi siger, det er bare de vilkår, der er for mange her i hele verden, at sådan er det. Og så må man indrette sig bedst efter det. Og det synes jeg, vi har gjort rigtig fint. Og vores frivillige, der er ikke så mange af dem, som ikke er dukket op igen. Det er langt de fleste, er klar igen, når vi må og kan. Så. Og hvad med publikum? Stod de klar i søndags, da I måtte sætte første film på igen? Ja, vi har Spider-Man blandt andet, og der kom næsten fuldt sal ned i sal 2 dernede. Og der var mange, der havde rigtig lyst til at komme ud og se. Altså, den nåede vi at vise 3 gange, inden vi lukkede ned. Så den er jo stadigvæk ny, kan man sige, og det var helt fint. Der folk er klar til det, når de må. Og som jeg også har sagt andre steder, at hvis vi har gode film, så kommer folk. Det er helt sikkert. Vi havde jo den bedste maj måned sidste år, vi har haft i de sidste 10 år, fordi der var gode film. Det betyder så meget. Og vores august sidste år, hvor vi blandt andet havde Ternaninda 2, og så Jagten, det var den bedste august i mange, mange år, i hele Danmark, alle biografer. Og det er, fordi der er gode film, så kommer folk. Det er sikkert. Ja, men er der ikke også gået kluder i kalenderne hos filmdistributørerne? Fordi jo. De har vel gået og holdt lidt på filmene til det helt rigtige tidspunkt. Ja, altså et godt eksempel, det var jo Bond, No Time to Die, som blev rykket flere gange. Sidste gang, der blev rykket, der blev den faktisk rykket en uge frem i stedet for tilbage. Så det er klart, de store udlandske film, det har noget at gøre med, hvordan ser det ud på det amerikanske marked, er biograferne åbne derovre, og hvordan ser det ud? Også det kinesiske marked er også stort for mange film. Og det er klart, de vil ikke lave premiere i Danmark, hvis de laver det i USA samtidig med. Så det bliver afhængigt af det. Vi havde det samme med Marco-effekten, som også rykkede lidt, og hvad hedder den? Maverick, som kommer nu her på et tidspunkt til sommer, er også rykket efterhånden flere gange. Så det er selvfølgelig, og så rykker det hele, og det er noget, man snakker om hvilke vinduer der er for film. Og hvis én film rykker, så bliver det lige pludselig plads til en anden film, så kan den rykke ind i det hul. Og så er der mange ting. Vi har også oplevet det her i, hvordan vi vidste, at gruppen 2, de efterladte, som skulle have premiere den 25. december, den kommer så i starten af marts i stedet for. Fordi det er jo noget med at finde et tidspunkt, hvor det passer godt for udlejerne og for den i biograferne. Så det har været en udfordring, men det er vi ved at være godt øvet i efterhånden, så det klarer vi også. Nu skal vi tale lidt om fremtiden, og hvis vi nu forestiller os, eller måske drømmer, at det her corona det snart er på retur, og næste vinter, så er der ikke så mange restriktioner. Hvad er jeres ønsker og drømme så
til fremtiden. Der er jo, jeg ved ikke, om jeg også kigger lidt på, hvad der sker i Herning og Holstebro. I Holstebro, der har de jo opgraderet biografen. Så skal I også gøre et eller andet for at følge med? Altså umiddelbart har vi ikke de store planer om, hverken vi skal have sæder, hvor man skal ligge ned, eller hvad ved jeg. Vi har 3D inde i den sal, vi sidder nu, men vi har ikke haft 3D de sidste 2 år, fordi de film kommer ikke mere. Det var en modidille på et tidspunkt, hvor selv børnefilm de skulle være 3D. Dem er der ikke ret mange af mere, og jeg kan ikke huske den sidste film. Jo, det var en Star Wars, tror jeg, for 2-3 år siden, der var 3D. Der blev ikke lavet så mange mere, fordi så meget er det heller ikke i det. Så vi vil gerne have et godt lydanlæg og et godt billede, nogle gode stole, og så er det ligesom det. Så skal vi sørge for, at det virker, og så skal vi have nogle gode film. Så må det være det, og så er vi heldige, at der er alligevel et stykke vej herfra til både Herning og Holstebro. Så man skal ud og køre efter, hvis man vil have lov at ligge ned i enten Holstebro eller Struer i deres stole der. Så vi er ikke så nervøse, men man ved jo aldrig, hvad der kommer af ny teknik. Nu snakker man meget om det der VLR, så det virtuelle, hvor man kan gå ind og ligesom føle, man er med i filmen, hvis man har nogle specielle briller på. Men om det havner i biografen, det tror jeg, det tager mange år, inden det kommer. Men det er sådan en spæde start rundt omkring inden for den her verden. Og hvad med de fysiske rammer rundt omkring, også salene? Skal der ske noget der? Nej, ikke umiddelbart. Vi taler lidt om, at vi måske skal til at have overvejet at have skiftet stolene i den sal, vi sidder nu. Og de har trods alt været herinde i 10 år. De ser fine ud, men det er klart, at det slider, når der sidder folk på den. Ligesom det, vi har derhjemme, så trænger det også nogle gange til, at vi skulle skifte det. Så det er sådan noget i den stil, vi tænker lidt på. Og så har jeg bemærket, at der er i gang noget kontorfællesskab og ovenpå. Ja, altså vi ejer jo ikke huset. Vi leger hernede ved Helle og Martin, og det fungerer rigtig fint. Men så er der så, har de så udlejet til forskellige folk, der har lige behov for et kontor. Man ikke skal have et helt hus. Så der, og det er faktisk udlejet det hele op nu. Det er også dejligt for os, fordi så har vi ikke sådan en tom bygning ovenpå. Så der er mange ting, yoga og børne-yoga, der er mange forskellige ting. Jeg er så lidt over i det, hvad skal man sige, ikke alternativ, men lidt mere over i noget yoga og massage for dem, der har ondt i ryggen og sådan nogle ting der. Så det er rigtig fint. Nu har vi hørt en masse, skal vi ikke prøve at kigge på, hvad det er, I tilbyder? Jo, det kan du tro. Bjarne, hvad er det, man møder som det første? Jamen det er den her foregang med det røde tæppe, hvor man kommer ind i biografen og kan så enten vælge at gå ind i caféen og sætte sig, eller man går om i billet- og kioskvagt eller kioskafdelingen, hvor man så kan handle det, man nu gerne vil handle. Og herinde til venstre er det her, man sidder og slapper af, inden man skal ind og se film? Ja, der kan man sætte sig ind med en kop kaffe eller noget popcorn eller slik og vente på, at det, man skal i biografen, de kommer, eller bare, hvis man er kommet i god tid, bare vente på, at man skal ind i salen. Der sidder ret tit nogen ind og venter. Ja. Og herover til højre, det er jo nok her, når man har børn med, at de nok især vil slå sig løs. Det synes de er meget hyggeligt med blandt selv slik og popcorn og sodavand og hvad det altså er, ting og sager. Det er meget brugt. Kan man overhovedet have en biograf uden popcorn? Det havde vi jo indtil vi kom herned. Vi havde ikke popcorn op i den gamle, op i gågaden. Man har det nu, og det hører sig jo til, og vi sælger meget popcorn. Så. Men det giver også lidt glaseri, fordi mig der, det havner jeg på gulvet i stedet for. Så der skal en kost til indimellem. Men det skal vi nok finde med. Det lever vi med, sådan er det. Ja. Og så viser man sin billet. Er det ikke cirka her? Ja, det gør man lige, når man går ind i salen og kan prøve at gå derned. Så står der en operatør hernede, som tjekker billetten, og lige nu også tjekker coronapasset, om den er, som den skal være. Det er jo krav for at komme i biograf, men så har vi jo så den store sal her, hvor de store film, de får lov at være inde, dem der, hvor der kommer mange mennesker. Og hvor mange er der plads til, hvis der er fuldt besat? 121 pladser har vi herinde. Og hvor tit sker det? Jamen, det er ikke så tit, som vi faktisk gerne ville. Der skal jo store film til. Altså Bond var en af dem, vi lige har haft nu her i sidste efterår. Men det starter med mange, og så kommer der færre og færre. Sådan er det bare. Det gælder alle film. Den største film, jeg har haft, det var Vistingruppen for
ja, efterhånden 7-8 år siden, eller hvad det er, hvor vi havde 4.000 alt i alt over 3 omgange. Så det er mange forestillinger, der skal til for at få så mange mennesker igennem. Og hvad med foredrag, kan der også være det her? Ja, altså det har vi haft fra Aarhus Universitet i vores sal 2. Det er 5-6 stykker om foråret og om efteråret en tirsdag aften. Og det er jo direkte, så der er ikke så meget at snakke om, der, hvornår det skal være. Det har vi, det kommer vi i gang med igen. Det ligger lidt stille nu på grund af corona og planlægning og ting og sager, men det skal nok starte op igen. Skal vi prøve at se den næste sal? Ja, det gør vi. Det er jo sådan et gammelt fritidshjem, vi kommer ned i, som har været her for mange, mange år siden. Så har vi tændt lyset herind. Og hvor mange er der plads til her? Der er plads til 59, så det er jo så det halve af den store sal. Den kan det samme som den anden, bortset fra, at der ikke er 3D herinde. Det er der ikke i den store sal. Men 3D, som er en uddøende ting, der er langt imellem, at vi bliver tilbudt film i 3D nu. Det var en modedille, som ikke rigtig er mere. Og det vil sige, surround-format og billedkvalitet, det er det samme her? Det er det samme, ja. Lader det mindre, men man sidder også tættere på. Så det er det samme. Der er ikke så mange højtaler herinde, men der er ikke så stort et areal, der skal dækkes. Ellers er alt det samme. Ja. Den her ekstra sal giver dig mulighed for at vise også lidt smallere film, ja. Eller kører I kun efter blockbusterne? Nej, det er svært, fordi det er først, når vi har film nogle gange, vi kan se, om det er noget, der er populært. Sådan oplever vi nogle gange, at de får nogle gode anmeldelser, men der er ikke nogen, der vil se dem, og modsat ikke så gode anmeldelser, men folk de kommer i flokke for at se dem. Typisk det er far til fire filmene, som ikke er de mest... gode kunstneriske film, men de er uhyggeligt populære blandt børnefamilierne. Og børn, de æder dem jo råt, så det er jo dejligt for os, når vi har sådan nogle film. Men I har ikke sådan mærkelige ukrainske dokumentarer på programmet? Nej, det kunne være. Altså, vi har haft nogle film, som får rigtig gode anmeldelser, men vi ved, der kommer ikke nogen til dem. Et godt eksempel det er faktisk en gyserfilm. De går ikke i Ringkøben. Jeg ved ikke, om vi er lidt... pivet herude i vores område, men dem kan vi ikke trække folk ind til. Det må vi erkende. En overgang var der en hel del gode franske film, sådan lidt smallere film. Det er der ikke rigtig mere. Det er lidt krise i fransk film endnu, men det skal nok komme igen. En enkelt tysk film gang imellem, men ellers er det altså engelsksproget film, og så selvfølgelig det danske, som er den største del af det. Jamen, held og lykke med fremtiden. Ja, tak for det.